De piger, vi skal se, er alle forskellige, men mindst én ting har de til fælles. De er alle med i projekt MI, og vi har spurgt Lena Zachariasen, hvad projektet går ud på. Projekt MI, det er et sted, hvor piger, som er på bistandshjælp og har hjemmeboende børn, de kan komme. Og man kan sige, at de piger, som har søgt os, er piger, som ikke rigtig har vidst, hvad skal jeg lige nu med mit liv. Jeg er ikke klar til at måske at gå i uddannelse. Arbejde kan jeg måske heller ikke lige finde nu. Og så hjælper vi dem med at blive klar. Dagens ret i dag, det er lammepeje med krydderurter og ristet grøntsager. Hvad er det? Lammepeje. Det er sådan en eller anden... Indbagt lam. Indbagt lam, ja. Smager dejligt. Altså salat og lam. Vi kører meget på, at i starten tager de fat i sig selv. Hvad er for en person? Hvad er det for et liv, jeg lever? Og i forhold til hvem? Og når ligesom de har fået styr på de ting, så tager vi fat i deres faglighed. Det kan være manglende skolekundskaber eller ønsker om at prøve nogle forskellige ting. Og det tager vi så fat i. De går ikke ud fra med et eksamensbevis på et eller andet, men de påbegynder eventuelt en 9. og 10. klasse. Nogle starter HF. Andre finder ud af, at de skal have noget arbejde, og nogen igen finder måske ud af, at det er en førtidspension, de skal have. Men de får et papir her, at de har været her, og de har gennemgået nogle ting, og de får en handleplan med, som fortæller, at de ting har de arbejdet med, og de kunne tænke sig at arbejde videre, efter de stopper her. Man kunne så køre fra den første, i første kan man sige, og så til den 31. i 12. Det er jo så første gang, vi har prøvet det, så vi startede først op den 1. i 4., men slutter så stadigvæk 31.12. her i 97. Meningen med det her har jo været at få klarlagt pigernes behov. Det har vist sig, at der har været behov for, og at der er et sted, hvor man også har tid til at tænke sig om, at man ikke bare hopper ud i et eller andet projekt. Det er jo så fint nok, hvis man er klar til at indgå i et arbejdsteam, arbejde 37 timer, og ikke have noget videre sygdom, så kan du jo godt være et almindeligt projekt. Men hvis du hele tiden bliver stoppet af, at der er nogle børn derhjemme, der måske er syge, der er nogle problemer med skolegang, der kan være nogle problemer med det liv, man lever rent privat, og man, også det, at man ikke har været i gang, så kan du ikke bare lige hoppe ud og sige, nu er jeg på, og det er jeg så i 37 timer. At man skal have måske en roligere start, for at tingene kan køre. Ja, man får også jeg har også en god dag, selvom det er varmt. Du glæder til at blive. Jamen, har du problemer, så kan du snakke om dem. Jeg ved ikke, om I har hørt om vores bolde. Det går ud på, at hver morgen, der har vi en blå og gul bold og en rød og grøn bold. Og hvis du så har haft en dårlig morgen, så putter du den blå og gul i. Og har du en god morgen, så putter du den røde og grønne i. Og så fortæller du så, hvordan du har det, så stiller vi så spørgsmålet. Hvorfor er du i det humør, ikke? Jeg synes, jeg har lært noget. Ja, jeg har også alert vort. Vi vil lave en billedkollage af vores ture. Samsø-tur for eksempel, og bytur. Og da vi var på børnefestival, så har vi jo fået taget en masse billeder sådan rundt omkring. Ja? Som de godt vil have, at vi sætter op, så folk kan se det, når de kommer. Som de også, godt? Ja. Som altså, de godt vil have, vi ikke ja, sætter dem op? Jo, det kunne være, hvis vi får nye, ikke? Så kan de jo gå hen og se på billederne. Hvem der har været her, og hvem der hoppet fra, og... Og så vi selv sådan kan se, hvad har vi egentlig lavet, ikke? Ja, det kan... Ja, jeg har fået indtryk af, at I har ret mange ture og ret mange oplevelser, så ja. Det kan vel godt være lidt svært at holde styr på det. Ja, det kan det godt. Især hvis man skal fremlægge sådan, hvor jeg så vil hen. Der har været meget.